næsten færdig. Den her historie, den handler om en dreng. Drengen hedder Kalle, og han bor med sin mor i et lille hus. Der er det særlige ved Kalle, at nogle gange, når han går rundt nede i sin have, så taler han med dyrene. Jeg kan tale med alle dyr. Drengen hedder som sagt Kalle, og i dag har Kalle fødselsdag. Yeah! Jeg har fødselsdag, så får jeg nok en kat. Men da han har åbnet alle gaverne. Hvorfor har jeg ikke fået en kat? Jeg ønskede mig en kat. Kalles mor er ved at blive skør af at høre om den kat. Jeg synes mit hår det stritter lidt. Hvorfor har jeg ikke fået en kat? Jamen Kalle, du har fået så mange andre gaver. Men jeg har ikke fået en kat. Jamen, jeg ville også have givet dig et legehus, men det er meget, meget svært at bygge. Så jeg tror, at jeg har fundet på noget endnu bedre. Da-da! En kurv. Ja, men det er også en slags hule. Prøv at sætte dig op, Kalle. Kom nu, Kalle. Så hjælper jeg dig. Sådan. Og så skal du se, Kalle, så bygger vi. Da-da! Og så kommer der tag på. Da-da! Og det er så smart med den her hule, at du kan tage den med overalt. Og så skal du se, Kalle. Se heromme. Der er der sådan et lille vindue. Men jeg ønskede mig jo en kat. Ja, men nu skal du se, Kalle. Der er noget nede i kurven. Da-da! Hvad er det? Det er en billet. Og på billetten står der dagens dyrepasser. Så i morgen så skal du over i den nye zoologiske have herover, og så skal du hjælpe med at passe giraffer og elefanter og de har faktisk en slags kæmpekat. En kæmpekat? Ja, en stor sort panter. Og den rare direktør fra Zoologisk Have sagde, at panteren har en lille unge. En panterunge? Ja, var det ikke en god gave? Øj, jeg må få en panterunge. Nej, du må da ikke få den. Sådan en panter bliver jo kæmpestor. Så, men i morgen, når du skal over være dagens dyrepasser, så kan du måske hjælpe med at fodre den. Men jeg ønskede mig jo min egen kat. Ja, men vi skal have din livret til aftensmad. Stegte fødselsdagskyllingelår. Men bare sådan en lille bitte kat. Jamen Kalle, ved du hvad, jeg har ikke tid til at passe sådan en kat. Jamen, jeg
og vi skal ikke have nogen kat, fordi at det går ikke, fordi at Kalle, ved du hvad? Jeg tror, jeg har allergi. Har du energi? Nej, allergi. Fordi at jeg nyser nogle gange. Det gør jeg da også. Ja, men hvis man har katteallergi, så kan man ikke tåle katte. Så hvis der kommer en kat, så... Men der er jo ikke nogen katmor. Nej, men hvis der var en kat, så ville jeg nyse endnu mere. Sådan her. Så du kan godt forstå, at du ikke kan få en kat. Men du kan få en fødselsdagssang. I dag er det Kalles fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Kalle har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Kalle har fødselsdag, og det har han jo i dag. Mens Kalles mor synger så godt hun kan, tager Kalle sin kurv og går ned i den bagerste ende af haven. Jeg gider i hvert fald ikke bo hjemme, når jeg ikke må få en kat. Og jeg kan da også sagtens bo her i min hule. Hej, Bi. Siger du, at du elsker blomster? Hey, lad være. Jeg er altså ikke nogen blomst. Hej, fugl. Siger du, at du leder efter bær? Hey, vi har jordbær lige hernede. Jeg kan da også sagtens leve af jordbær. Hey, vent på mig. Jordbær!
altså en min kurv. Nå, siger du, at du er løbet hjemmefra? Nå, er du sulten? Kylling? Siger du kylling? Ja, kylling! Jamen, vi skal faktisk have kylling til aftensmad, fordi at det er min fødselsdag. Så du vil altså gerne have kylling, hva'? Ja. Men det kan du altså ikke få, for jeg er løbet hjemmefra, fordi jeg ikke må få en kat. Nå, siger du, at jeg godt må få dig? Nå, men min mor siger, at hun har katteallergi, så... Ja, så nyser man. Men hey, vi kunne jo gemme dig. Kom, vi gemmer dig. Så. Kalle tager kurven og skynder sig hjem. Da han når hen til huset, lister han ind af hoveddøren. Men Kalles mor har superhørelse. Jeg synes, jeg hørte en lille lyd. Kalle? Nå, der var du, Kalle. Nu skal vi have stegte fødselsdagskyllingelår. Men jeg er ikke sulten, for jeg har spist jordbær, så jeg går bare lige op på mit værelse. Miau! Hvad siger du, Kalle? Det var min mave, der knurrede. Jamen, hvis din mave knurrer, Kalle, så er du jo sulten. Miau! Ti stille. Kalle, hvem snakker du med? Jeg snakker jo med min mave, fordi at den knurrer. Miau! Hold så mund! Hvad siger du, Kalle? Jeg siger jo, skulle vi ikke have det der fødselsdagskylling? Jo, det er rigtigt, Kalle. Nu skal vi have stegte fødselsdagskyllingelår. Så, tada! Og se, her er 2 til dig, for du skal vokse, og 1 til mig, for det skal jeg ikke. Så, værsgo. Mor! Ja, Kalle? Dit hår, det stritter. Stritter mit hår? Nej. Og mens Kalles mor skynder sig ud for at få styr på sit hår. Hey, Lis. Du spiste det hele. Mere. Så er det altså den sidste, du får.
mor har endelig fået styr på sit hår. Så. Tak for mad. Jamen, Kalle. Du har spist det hele? Ja. For jeg var sulten, og så tak for mad. Ja. Jamen, Kalle. Ja. Skal du allerede i seng? Ja, for skulle jeg ikke over i den nye zoologiske have måske, og være dagens dyrepasser? Jo, det er rigtigt, Kalle. Du skal jo over og være dagens dyrepasser i morgen. Jamen så, godnat. Se, det er mit værelse, så her skal du bo. Ja. Vi kunne lege gemme. Se, så gemmer jeg dig. Sådan, og så. Hvor er katten henne? Det er mærkeligt, hvor den er henne. Miau. Synes jeg hører den lille lyd. Mere. Men så er det sidste gang. Så gemmer jeg dig. Sådan. Og så. Hvor er katten henne? Det er mærkeligt med den kat. Hvor den er. Miau. Synes jeg hører den lille lyd. Nej, ikke mere. For nu skal du altså sove. Du skal sove nu. Nu skal du sove, min egen lille kat. Godnat. Så det er altså sidste gang. Nu skal du sove, min egen lille kat. Godnat. Så er det aller sidste gang. Nu skal du sove, min egen lille kat. Godnat. Nej. Ikke mere. Nu skal du sove. Godnat. Hele natten springer katten rundt i kurven, men næste morgen. Godmorgen, lille kat. Godmorgen. Hjem. Vil du hjem? Hjem. Jamen, du kan ikke komme hjem, for nu er du jo min kat. Hjem. Nej, jamen, du kan ikke komme hjem, for nu bor du jo her. Hjem. Du kan ikke komme hjem, men vi kan lege gemme. Se, så gemmer jeg dig lige her. Så. Au! Hey, du må da ikke bide. Au! Kalles mor har været tidligt oppe. Kalle? Du skal være stille. Kalle! Ja. I går var det Kalles fødselsdag, og i dag skal han i zoologisk have. Men jeg skal have min kurv med. Din kurv? Ja, for det er jo sådan en, det er jo sådan en kurv, som også er en hule, og som man kan tage med overalt. Så, og det er også min bedste fødselsdagsgave. Nå, Kalle.
Så går de over i zoologisk have. Velkommen her i Zoologisk Have. Jeg hedder Kai, og jeg er direktør. Og så synes jeg også lige, I skal hilse på dagens dyrepasser. Skal vi lige give ham en lille hånd? Hva? Så kommer han nok. Ja. Kom så, Kalle. Dagens dyrepasser, Kalle. Hej. Så hvis der er det mindste, så kan I bare kalde på mig. Jeg hælder på Kalle. Så ja, Kalle. Hvad søren? Har du taget sådan en lille kurv med? Ja. Det er fordi, at det er også sådan en slags hule, som man kan tage med overalt, og det er min næste fødselsdagsgave. Nå, jamen tillykke med det, Kalle. Nu skal du høre. Her i Zoologisk Have, der har vi høje giraffer, og lange slanger, og stribede zebraer. Ja! Hvad siger du, Kalle? Jeg siger, har I andre dyr? Ja. Vi har store elefanter. Og så har vi også en af Nordeuropas største fugleedderkopper. Ja, den ligger snart ikke. Miau! Hvad siger du, Kalle? Jeg siger, har I en panter? Ja. Vi har den store, sorte panter. Må jeg se den? Ja, men der er sket det sørgelige, Kalle, at vores allermest nuttede dyr, den lille sorte panterunge, den er blevet hjemmefra. I går dengang, jeg var nede for at skulle fodre panterne, så har jeg åbenbart ikke fået lukket lågen helt. Så der har været sådan en lille spræk. Og sådan en bitte panterunge, den er jo ikke større end en bitte kat. En kat? Ja, den ligner sådan en bitte sort kat. Nej. Ja, det siger jeg også, Kalle. Nej. Og dens mor, den har hylet hele natten. Så den kigger vi lige ned til først. Ja. Se, vi går derinde. Den siger altså, at den vil ud. Jamen, Kalle, kan du forstå, hvad panterungen siger? Eller hvad panteren siger? Jamen, hvad siger den så nu? Den siger, at den savner sin unge. Ja, det gør den nok. Hvem er det, du står og snakker? Nej! Det er da vores lille panterunge. Nej, der var den jo. Vores lille panterunge. Ja, det er lille bandit. Du må sgu ikke sådan rende hjemmefra. Se, kommer du ikke til din mor? Ja. Se, der kommer en Kalle. Nej, se så glade de er. Og så lige om lidt, når jeg giver den en spand kylling, så bliver det dobbelt så glade. Ja, panterungen elsker kylling. Ja, det er nemlig rigtig, Kalle. Har du haft panterungen hernede i kurven hele dagen? Ja, men
Jeg kommer altså til at savne den. Ja, men den er også sød, Kalle. Det er den. Men hov, Kalle, ved du hvad? Jeg får lige en rigtig god idé. Du venter lige her. Som tak for, at du har fundet vores lille panterunge, Kalle, så udnævner jeg hermed dig til dagens dyrepasser for evigt. For evigt? Jeg ser her, der er en billet, så kan du komme her der og snakke med alle dyrene. Ja, jeg kan tale med alle dyr. Ja, og det var nemlig også det, jeg tænkte, Kalle. Fordi nu har vi for eksempel en pythonslange herovre, som jeg tror har ondt i maven, så måske vi lige kan kigge over til ham først. Ja. Hele dagen går Kaj og Kalle og taler med alle dyrene. Og om aftenen kommer Kalles mor og henter ham. Har du haft en god dag? Ja, verdens bedste. Nå, det var godt, Kalle. Kalle, ved du hvad? Der er altså noget, jeg har gået og tænkt på. Det der med, at jeg har allergi og ikke kan tåle katte, og det er altså ikke sikkert, at det er helt rigtigt. Men du nyser jo heller ikke. Nej, det er rigtigt, Kalle. Og ved du hvad? Det var bare noget, jeg sagde. Og det må du altså også meget, meget undskylde. Må jeg se? Hvad er det, Kalle? En billet. Og på billetten står der, dagens dyrepasser for evigt, Kalle. Ja, så jeg kan komme hver dag og snakke med alle dyrene. Da Kalle kommer hjem, falder han i søvn i sin hule, og han drømmer om pantere og elefanter og fugleedderkopper. Og hvis I engang kommer forbi nede ved Kajs zoologiske have, så nede ved panterburet, nede i det ene hjørne, der er der sådan et lille bitte skilt, hvor der står Kalles kat. Det var den historie.